alt som rovfugle. Men rovfuglene har blandt andet været lærmester til meget, mange af den måde, man har bygget fly på. Og mange steder så har for eksempel hurtige jetjager, de har jo fået, de har fået navne efter rovfugle. Jeg har jo lovet, man sad, der kom en tempo, man var derovre.